Her hos Go Work har vi hvert semester en ny HR-praktikant. Som praktikant kommer du til at indgå som en vigtig del i forretningen og den daglige drift. Din hverdag vil være fyldt med udfordringer og ansvar, og du vil blive en del af et uformelt og venskabeligt kontormiljø. Hvad det kræver at være praktikant her, det vil jeg sige, det er i stor del af det er viljen. Man skal virkelig bare gerne ved det, og man skal have noget interesse for HR og rekruttering, og det er egentlig bare det, der skal til. Det at ville gøre det, og så kaste sig ud i det. Det at være praktikant hos os kræver en stor fleksibilitet, i og med at vi ved aldrig lige helt, hvor meget der egentlig præcis er at lave. Så nogle gange kan man godt tro, man har fri, og så er der en kunde, der ringer og siger, at vi skal lige bruge 5 mennesker i morgen, og så skal du altså bare på den opgave. Det, der kræver at være praktikant hos Go Work, den vigtigste er, at man har den ret holdning. Kan man sige, at man er klar på at lære nye ting og at gøre nye ting. Man skal også være klar på at arbejde med forskellige opgaver, så man skal ikke forvente at arbejde med de samme ting hver dag. Vi går meget op i, hvem det er, vi ansætter herinde, hvem det er, vi arbejder sammen med, så derfor ved vi, at vi fungerer rigtig godt sammen som team. Og det er det, jeg værdsætter rigtig meget ved at arbejde her, det er, at jeg ved, at jeg kan stole på dem, jeg arbejder sammen med her. Og vi har hinandens ryg. Og så er det bare, vi har det skide sjovt. Vi tror ikke på, at der kun er én korrekt uddannelse, som giver adgang her. Det handler mere om den rette holdning. Så vær ikke bange for at kontakte os. Du kunne jo være vores næste praktikant. Kickstart din karriere her og få en masse erfaring.